Lersøparken hedder den her park, fordi gamle dage, der lå her faktisk en sø. Og det kommer der meget snart til at gøre igen. Københavns Kommune har nemlig planer om at lave en skybrudssikring lige her bag mig. Men i stedet for en sø bestående af skybrudsvand fra Tagensvej, så skulle vi hellere få en sø med rent vand. Det mener Bispebjerg Lokaludvalg. Det forslag, som vi har, det handler om, at man i stedet for at have en beskidt sø, så kan have 99% af tiden en helt ren sø. Lokaludvalget har sammen med Miljøpunkt Nørrebro lavet et forslag til, hvordan der skal tilføres rent vand til den kommende sø. Det går ud på at bore et hul ned til Lersøkilden i undergrunden. Selvom det ikke har regnet i 100 år eller noget som helst, så kan man jo se, at der løber masser af rent vand hernede. Hvor grundvandstrykket så vil sikre, at der permanent tilføres rent vand. Der er et enormt højt grundvandspres her nedefra. Så hvis man ligesom laver hul i den gamle søbund, som det her er, altså så kommer vandet op. En sø med rent vand vil være sjovere at besøge end en sø med regnvand. Det vil blive en meget bedre sø med meget mere permanent vandtilførsel, og det vil også have store positive effekter for resten af vandsystemet i byen. Forslaget rækker nemlig ud over Lersøparken. Vandet fra undergrunden kan nemlig også bruges til at genskabe det gamle kredsløb, som Lersøen tidligere var en del af. Ved at føre vandet til den nu rørlagte Lygteå, der løber under Lersøparken, så vil vandet ende herinde ved de indre søer. Her vil vandet kunne fjerne de lugtproblemer, der kommer hver sommer, fordi her mangler vand. Heroppe ved huset, der ligger Lygteå. Hvis man borede deroppe, så kunne man sætte vandet direkte over i Lygteå, som ender inde i de indre søer, som tørster hver sommer, så hele byen lugter. Forslaget vil også løse et andet problem, for som det er nu, bliver det rene vand fra Lersøparken nemlig lidt ud i kloaknettet og videre til renseanlægget. Det spilder kloakkapacitet og en dyr løsning for os alle sammen. Det skader faktisk rensningsprocessen med alt det rene vand, vi fører ud til rensningsanlægget. Så det vil være meget bedre, hvis vi bruger det rene vand i byen rekreativt og også som klimaressource. Vand kan nemlig gøre stor gavn i København i fremtiden. Og vand i god kvalitet er der rigeligt af i Lersøkilden, viser alle undersøgelser. Der er masser af vand, og der er en dejlig duft. Vandet fra Lersøparken kan skabe oplevelser. For eksempel hvis man vælger at åbne Ladegårdsåen under Åboulevarden. Men det vil også kunne bruges til at køle byen ned om sommeren, hvis der er hedebølge. Det er godt at have kontinuerlig vandtilførsel i byen, også når der er tørkeperioder og hedebølger, fordi at det kommer til at blive en stor belastning for byen i fremtiden. Den kommende sø i Lersøparken er planlagt til at stå klar i 2023. Derfor haster det lige nu med at afsætte midlerne til at lave boringen ned til undergrunden. Hvis man skal have det her supplerende projekt, som man lægger oven i den her skybrudssø, hvis man skal have det gennemført for nærmest 0 kroner, så er det nu, det skal laves, og det er virkelig det, som er årsagen til, at vi har lidt travlt. Derfor håber Bispebjerg Lokaludvalg og Miljøpunkt Nørrebro, at politikerne meget snart afsætter pengene.